Nu er jeg på vej hjem fra skolen. Ja, vi tager lægenderne, okay. Og vaskoverne. Ja, nu er jeg på vej hjem fra skolen, ja. Vi har lige haft heksetime i dag, så det er jo dejligt. Men jeg føler, at der er nogen, der er efter mig hele tiden. Jeg må hellere passe på, men jeg kan bare ikke se nogen her. Det er sådan underligt. Men det er godt nok mystisk. Jeg føler virkelig, at der er nogen, der kigger efter mig. Jeg tror heller, jeg må løbe hjem af, men jeg har jo mine sandaler på her. Jeg har ikke lige fået mine sko på. Det var surt, jeg må skynde mig hjem af. Jeg fangede af, hvem fint har slået mig ud. Mit hoved. Hvem var det, der slog mig? Oh.